hej, hvordan skal jeg sige. Vi spiller Star Wars, som I nok godt kan se. Vi var faktisk begyndt på at spille mange lille søster. Men der var sket det uheld. Vi har optaget en episode. Den vidste ikke, at vi har optaget det. Så derfor laver vi en ny episode. Jeg er ham deroppe i det blå. Min lille søster er oppe i det grønne. Så skal vi ikke bare gå i gang? Melissa. Den ser jeg komme derovre. Mit hjerte. På et over går det med O igen. Over på det her felt. I kan godt høre, den har ikke spillet meget Star Wars. Hun begynder at lære det. Du skal bare komme den op. Så prøv at ja, så er det lige at hjælpe hende lidt. Det er bare typisk. Nu er vi virkelig begyndt på spillet ordentligt. Okay. Melissa, over der. Over der, hvor der står Melissa. Kraften er stærk i dig. Padawan. Melissa. Ja, skal jeg vise dig? Logisk. Så er det mig. Okay. Gør det igen, prinsesse. Okay, så er det mig. Hvor er den her? I kan godt se, at hun ikke har forstand Star Wars. Altså. Penge! I kan godt høre, at vi er lidt gang til pengene fra dyrene. Det er ikke dyr. Star Wars dyr. Som nogle onde dyr. Det er ikke dyr, det er rumvæsener. Der hedder det en togrysser. Det kan godt høre, at jeg har set de oprindelige Star Wars. Jonas, mor kalder. Jeg er ikke prinsessen med jer. Jeg gider ikke gøre det. Ja, men nu holder vi en lille pause. Kan I høre? Nej, undskyld mig. I kan se, at vi holder en lille pause nu. Det er fordi, at min storebror han skal lige hjælpe sin mor og sin far. Men når han kommer tilbage, så er det Det er vigtigt, at du brænder sin næse Padmet. Det er så vigtigt, at du sin næse Padmet. Det var så sjovt. Men nu har vi besejret ham. Men nu kommer der nogle andre skurke i skoven. Det er druider. Det er druider. Det er mandedruider. Hvis jeg ser Clone Wars. Og mandedruiderne. Det er mange Jedi'er. Ej, det var altså ikke okay, det der. Nej, men man skal ikke spøges med sine andre ting. Men nu skal vi jo prøve at vise, hvem der er god. Den mørke side vil aldrig sejre.
Lyset vil altid få den mørke side i knæ. Det er sådan ikke det, du siger, at Padman. Du kører til din egen kone over. Der er meget i gang her. Hvem er der som sejrer her? Jeg bare lige den her controller. Nej, men så er min controller være i prøve. Nu siger jeg ikke Padman. Hej. Auf Wiedersehen! Ja. Skal køre en tur. Hvad skal jeg? Hvad sagde mor og far? Vi skal åbne mit vindue. Er det okay? Ja, det er meget hyggeligt en gang imellem at være familiemedlem. Hvis I kan se det, så er vi faktisk i fuld gang med at skyde dem. De onde. Vi læser, hvor mål er denne maleriet. Nej. Jeg er død. Okay. Jeg skal... Og vi er i gang med at helt at skyde dem for de onde, der vi skyder. Uanset dem, der er blå og grønne. Nå, grønne, det er gode. Ja, de er de bedste. Vi skal se det. Så er vi fuldt gang med... Nej, det er droider, soldater. Heja! Heja! Nu går vi Døj nu bare, monster. Det er så fordi, jeg må sætte kant ud. Døj nu! Forbistrede monstrum. Hvis I kan se det, så er vi i gang med at dræbe dem. I åndet. Ja, ikke det gode for. De vil jo selvfølgelig hjælpe os. Der var vi lige ved at dø jo, folkens. Og det er jo ikke rart jo. Det er Georgia forfinet. Okay. Kom nu af, siger jeg nu. Så er det altså. Men så er det herovre. Prøv at se, at have Padman. Ui. Altså, må jeg lige rundt om der? I kan godt se, at min lille søster har ingen fejring med tæller i orden. Jo, lidt, men vores min storebror Jonas, han har heller ikke nogen fejl. Han har slet ikke nogen fejl. Han hader Star Wars. Du kan selv spørge Simon. Hader lille så meget. Jeg hader virkelig Descendants, som var min lille søster har set. Nej, du skal være Padman ikke den. Jeg klarer ham selv. Jeg vil Padman! Altså, nu gør jeg det af med det der lortemonster. Nu leger vi ham for hårdt, mennesker.
Er han ikke god? Nej, ham der, han er mega god. Han får både klonovnen og cheddarovnen. Her! Nu! Det får I betale mig! Møgunger. Ja, det får I betale mig, unge! Det skal ikke trykke så lidt. Miau, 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 miau. Øj, jo! Jeg skal virkelig det er så sødt. Miau. Jeg vil redde mig selv for lyder døden af. Hun er meget skør, meget skør. Ja, det siger ham, der altså sker. Jeg har bare set lidt Simpsons, svømmer det. Har I ude på YouTube set lidt Simpsons? Det kan jeg virkelig anbefale. Det er en rigtig god film. Det handler jo om skurkes børn. Ja, det er vildt god, Simmer. Ciao. Far! Jeg kommer. Og for der er meget skurkeri. Der. Jeg har fået te-hjerte. Og jeg skal lige siges, at den ondeste skurkenes datter vinder prinsen til sidst i The Simpsons. Ja. Og de siger, prøv at se selv, jeg sagde jo til mamma, og at hun kunne aldrig blive god, siger hun. Men, Den frie verdens skæbne ligger på dine skuldre. men, hende der kvinden, hende der med hunden, hvis I havde set med hende der Ja, har det er lige. Nu kommer replikken, Melissa. Replikken kommer. prøv at se, nu besejrer vi næsten. Og det er godt, det er godt. Der er lille Yoda. Han er sådan nuttet. Ja, han er så nuttet. Det synes jeg også. Kraften må være stærk i Lollo. Kraften er faktisk ret stærk nu. Jeg ødelægger lige nogle soldater for at få penge igen. Jeg kalder det her for en evig pengemaskine. Hvorfor er en rumskibet? Du skal trykke på rummet, Lisa. Åbner du rummet. Ja, nu løber de tre derover. Du kan ikke komme derover. Træk på en træk! Du kan ikke, Melissa. Det er sådan, de skal hjælpe andre mennesker i verden. Luk rundt, Melissa. Alle tre inde. Er de er sejeste. På. Ja, hold inde. Det skal siges, hun ikke altid var med i mine videoer. Jeg er kommet over og hjælper dig. Prinsesse Leia. Ja. Så Anakin Padawan. Ja! Forræder til Jedi-orden. Og resten af republikken. Jamen... Snart stopper vi, skulle jeg sige, for I stopper. Nej, vi stopper ikke, før jeg siger det. Ja, det sagde han også. I virkeligheden, hvor Kenobi har brækket benet. Ja. Det er så sjovt, det her spil. Ved I hvad? Mig og min lille søster siger tak for nu. Tak for verden. Tak for nu. Tak for det. Vi ses nok i næste episode. I får lige det sidste klip med, og så er det helt farvel. Vi kan godt se, hvem der har tjent flest penge.